You ready? Det er måske lidt for tidligt at flytte hjemmefra. Så jeg er til at stå for det hele jo selv. Nu er vi i gang med at optage. Mit nyt... Jeg kan jo ikke komme noget. Giv mig nyhedsforsæt. Jonny! Jonny! Did you sing? No, you didn't. Not an NC Warner. But I'm not that kid. Nej, de har ikke. Jeg ønsker mig underbukser, strømper, og så ønsker jeg mig fred i verden. Santa baby. Vi synger. De siger, at vi skal synge, men det skal vi. På loftet sidder nissen med sin julegrød. Sin julegrød. Sin julegrød. Er det sådan 3, 2, 1 nu og så? Eller er det på 3? Eller er det på nu? Det er på... Nej, det er efter nu. 3, 2, 1 efter. Nu. Det må nok være det. Yo, yo, yo! Merry Christmas, Happy New Year. Bless up yourself. Last Christmas. My heart. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Good Yule, Ellison. You had one job, man. I wish for Christmas a book or a MacBook. Hvem taler? Det kan du. I kor? Ja. 1, 2, 3, nu! Glædelig jul og godt nytår! Esbjerg. Det er faktisk meget nice, men det er faktisk godt. Yo, Merry Christmas from Jamaica. Happy New Year. Yes, I'm a